Jeg hedder Maria Kreutzmann. Jeg er professionel monsterjæger, og jeg sidder nede på Nuuk Kunstmuseum sammen med Hanne, der er museumsinspektør. Hej, Maria Kreutzmann nimik atrappo, umasorinnik biniartartuuro, uanga nimik atrappunga, mani numerkomitudianik sarkumersitiumi, ketersungaasividerisuumu. Jeg har blandt andet været med til at skrive den her bog, Bestiarium Grønlandica, fra Milik Publishing. Maria, uani amma startanga idaput, sarkumersitiqataangami, Bestiarium Grønlandica mik atrappo, Milik Publishing sarkumersita. Og den er fyldt med grønlandske monstre og dyr af alle mulige slags. Asiitorpassornik, umasorinnik, allanillu ulikka. Og så har jeg tegnet billederne i den her bog, Dubelæg, Uanidu, Dubidat startangaribai, som er skrevet af Stine Lundberg nede fra Nuuk Kunstmuseum. Numerkomitudianik sarkumersitiumi, oqaluttuartaat allannaqarsmaru. Stine Lundberg Hansen. Og dem kan man finde nede på Nuuk Kunstmuseum. Mani bisiassa. I dag der skal vi tegne nogle dubelægger. Ullumi dubidannik til dartaassaangu. Sidste gang vi lavede en workshop, der lavede vi nogle små korte videoer, og i dag skal vi lave noget, der er lidt mere detaljeret. Kingullarmik til dartaangatta. Annikinnerusun til dartaarumut massakkut. Atortumisaarneru dartunik til dartaassaangu. Men der er jo ikke nogen forkert måde at tegne dubelægger på. Man må gøre det lige så svært eller simpelt, som man har lyst til. Dubidaat qanerluni til dartunneqarsinnaaput. Annertunerusumi, annikinnerusumilluni atortulerserlu. Og man må også bruge lige så mange farver, som man har lyst til. Qalipaati anerlaasuut atorneqarsinnaaput ikkittummilluni. Let's draw! Det er altid godt at starte fra den ene ende til den anden. Allartinniaqanni isuaningaanni isuanut allartinarlum. Så jeg tror, vi starter med hovedet. Taasiullermik niaqua. Og måske vi skulle starte med øjet. Madun isaanik allartilluta. Ja. Det er ikke så svært at tegne øje. Isit til dartarnut ernarpallangal. Man starter lidt med sådan næsten en cirkel. Madungaittumit til dartaariarluni. Og så laver man en hel cirkel indeni. Der er eduani ammadornerusumi. Og så en lille bitte cirkel indeni. Der er så det eduani ammadortor mikina. Så kan man lave en cirkel mere, hvor det skinner i øjet. Der er især det eduani qaamanermik qinngorner qarsimusumit dartaasqarsinnaava ammadortormi. Og jeg tror, man ser den her fra siden af. Unadupidak sinaaningaanni isinivarput. Så vi laver lige en lang pande. Qaavasiullermi. Og her det er sådan ligesom en næse, der mangler. Der er så uani qingaamiga taasor. Dubelægger, de har tit rigtig store munde. Dupidat sikhoriorysor. Den her, den smiler heldigvis. Det er en glad dubelæg. Unadupidak nuannartuunnequnguit. Og hvis man vil gøre den lidt fjollet, så kunne man jo give den en lang hage. Quyanartungudaarusukkaanni takisaoriummit tallulerneqarsinnaa. Og så er der nogle gange sådan nogle udskæringer. Taidaannikkut dupidat maanaqipperorneqarsimasarput. Det ser lidt sjovt ud. Nuannerpasilaat. Så tror jeg, den skal have nogle store tænder. Der kan til ryssuaqassa. Skal de være spidse, eller skal de være ligesom vores tænder? Nuungissuussappat immadunniit uunkingutinguassingissapa. Jeg tror bare, vi er ligesom vores tænder. Den her, den er ikke så uhyggelig. Uungutitukinutiqaannassa unaersinappallaangin. Måske den trænger til at børste sine tænder, den her. Kingutingissangassaangaluar. Så
Skal den have øjenbryn? Ja. Qallu lidaarlugu. Det ser den lidt glad ud. Nuannaarpasinniassa. Og så har mange dubelægger sådan lidt spids hoved. Tuppilaat anerlaneqit. Nuungissiminiaqortarput. Og så kan vi lave flere udskæringer heroppe. Taamana qipeqorqilaarlu. Og så kan man jo farve dem bagefter. Taanaamassingaanni qalipanneqarsinnaarpu. Fordi den har sådan et stort hoved, så tror jeg måske, vi skal lave en lille krop. Taaniaqua anginermu taimma mikisunguamik timitarl. Men det er okay, at den bliver sådan lidt fjollet, fordi det er dubelægger jo. Illarnarpasilaarsinnaava qoyanarpasilaarlun tuppilaat taamaattar. Så måske vi giver den sådan lidt lang hals. Siviltummik takisuumik ungasileriarlugu. Jeg håber ikke, den får hold i nakken. Qumasimin sukattuum nginnissa neriutingatungu. Og så måske en lille krop. Timiaqaaqar. Og så tror jeg måske, den lige har spist en masse kage, så den får lige en mave. Takaangisungaatiarsimangami naaqangaatialarpu. Og så kunne den have 2 forskellige slags arme. Taasingitunimarlunni taleqassa. Først en rigtig lang arm. Siviltummik talia takisauruissua. Og så tror jeg, at den skal have kun 3 fingre på den ene hånd. Assaada illua pingasuinnerni inuaqassa. Det er selvfølgelig lidt svært for den at spille klaver, men det er okay. Tappatangiarnissani aarnartilaassuа kisaat. Og så måske en lille hånd her. Arpaani taliaqangua. Og måske små fingre her. Assallu mikinaqota. Og så tror jeg, at den skal have nogle rigtig tynde ben. Tappa niopassaaq saattuaringuani. Saluttuaringuani. Og så kan vi tegne en stor fod og en lille fod. Taa uani isingarujuqassaa isingajaqarlu. Det er det, der er lidt seje ved dubelægger. Det skal ikke være så rigtigt det hele. Tuppilaatassnuannequtaat ilumoqqissaartariaqinginna. Så har den. En lille fod der. Så kan man jo begynde at tegne nogle detaljer på. Taa immikkut doktorissaartinnequnarneqarsinnaavu. Det kan være alt muligt. Suusinnaappullunni. Sådan helt, hvad man selv synes. Nammina isumassarsiorluni. For eksempel tage en ny farve. Allumi qalipaammi. Og så kunne man måske begynde at farve nogle ting ind. Taa qalipassinaavangun. Man bestemmer jo selv, om man har lyst til det. Nammina aliangissavat qalipakkusinnerlu. Hvis man har lyst, så kan man jo komme ned på Nuuk Kunstmuseum og se nogle af de dubelægger, der er hernede. Piumanganni maangasarqummarsitsivimmut tuppilaattakkusanneqarsinnaapu. Så kan det være, at man bliver inspireret. Taimma tuppilaatiornissamut isumassarsillu. Der er sådan en hel masse måder, man kan lave detaljer på. Assingitorpassuarni atortulersorneqarsinnaapu. Den her, den smiler så meget, at den har smilerynker. Unnapongoilangaarami sihhuataeqqaaniiqiterssima. Så det er nok ikke en farlig dubelæg. Tuppilak una uloriinarpallaakla. Jeg tror, den skal have en lille navle. Qalaseqassaa. Det har dubelægger ellers ikke, men det har vores. Tuppilaat qalaseqarpiarnaiqalok sanni una qalaseqar.
det er lidt sjovt det der med at tegne detaljer. Adopter som noin torjus. Fordi lige pludselig så bliver det noget helt andet. Tidartaanerup ingerlanerani. Tidartanga allangorta. Og igen, så er der ikke noget, man kan gøre forkert. Qanarluun tidartaqaluaranni kukkusoqassangla. Og hvis man synes, det var forkert, så skal man ikke smide den ud. Kukkusimassutumisingingaluaranni tunnit inganneqassangla. Man skal bare lave en ny en. Nu taamiksanaamassaangut. Så kan man altid kigge på den gamle igen. Taqqanganisa misissoqqinneqarsinaallu. Det er sådan lidt sjovt at se, hvad man lavede på et andet tidspunkt. Piffissam allami tidartaqersimasa taa qanurinnerstakuneqarsinaallu. Så kan man jo også se nogle gange, når man er blevet dygtigere. Qanerfikkorinnerutingilersimanerlum takuneqarsinnaassa. Og det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Nuannertoriusarpoq siuariarsimantakullu. Og rigtig dejligt, når man kan se, at man er blevet bedre til noget, man har øvet sig på. Imminullu iluarisimaarnerluni uteqqattaarlun tidartarsimasa pikkorinneruffingilersimallun. Nu har vi jo ikke så mange farver i dag, men det er okay. Massaqqalupaati amarlavallanngillami. Amarlavallanginnami kisianaimalla. Jeg har sådan lyst til at give den noget mere. Suli idaartorrikkusuppara. Så bare for at lave den ekstra fjollet, Suli puajanarninngortinniarlumu. så tror jeg giver den et hoved mere. Uaniniaqulaqissavar. Så først laver vi en lille bitte hals. Siullernik qongasiaqangua. Og så tror jeg bare, vi gør sådan her. Imallu. Hvis der er noget, der knirper rundt omkring os, så er det altså bare dubelæggerne, der kravler rundt. Nipintu saasaanutta neqquduqquduttuni tassaapuumasorui angalarpadut. Sådan er det her på Nuuk Kunstmuseum. Man ved aldrig helt, hvad man finder. Maanitaamaattarami. Nu har vi lavet et lille hoved. Manna tidartarsimavarput niaqqoq mikisor. Og jeg tror, at måske den her, den skal have først et lille øje. Siullermik isimikisungua. Og så måske et stort øje. Isaataappa anina. Og så laver vi nogle næseord. Taappa qinaa. Og en stor glad mund. Sikullerpumuidasoruissor. Jeg møder mest glade dubelægger. Tupilaat nuannaart naapinnerusar. Det er ret heldigt. Iluatsittisarma. Og måske lidt flere udskæringer. Suli qipiruunnilerserlumu. Der er nogle dubelægger, har mange udskæringer, og nogle har ikke så mange udskæringer. Tupilaat idaat qipiruunneqarnerusarpu. Idai annikinnerusarpu. Men dem kan man finde lidt rundt omkring. Siintum takuneqarsinnaartarpu. Sikkert også hjemme hos jer selv, hvis I har nogle dubelægger derhjemme. Idissin tupilaat qarussaam takusinnaarat. Måske den her også skal have nogle ører. Unaam siuteqassar. Så hører den for den store dubelæg. Tupila anginner tusaasinnaasarpa. Tusaasullugut. Nu har jeg sådan lyst til at give ham en tommelfinger, så han kan spille klaver. Manna kulluterusulerpara pattangiarsinnaaniassum. Fordi han hørte mig sige, at han ikke kunne, så nu har han lyst til at prøve det. Tusarsimangameo. Maria orto pattangiarsinnaanitto taamisilikkusuunneqamio. Sådan. Taamut. Han har stadig kun 8 fingre, men det er okay. Inuaisudi arfinpingasuinnaangalorpu kisanainglu. Det kan være, at han har lyst til at sige noget, når han har sådan en stor mund. Sihua anginnermu imma qaasqalaaruspu. Så siden han er så glad for musik, Nipilersorner nuannaringameo. så tror jeg, at han skal sige, hvor meget han elsker musik. Nipilersornqanor nuannaritiginerlumu taaoqassar. Og der behøver man faktisk ikke at kunne stave for at tegne det.
алланнер иликкарсимусериақангила. Der bruger vi bare emojis. Emojit atullu oqartiinnassavaq. Det er også en anden måde at skrive på. Tas allatut allanner. Og ham her, han griner nok rigtig meget. Una illar torioriorisuuqo. Så der laver vi en taleboble hernede. Og der bruger vi bogstaver. Uani naqineriatorpa. Og nu blev jeg færdig med min dubilag. Tupilaliaranaamassivaqa. Men man kan jo tegne sin helt egen, lige præcis som man har lyst til. Nammina illi tupilaliorsinauteqanerlunni. Og man kan komme ned på Nuuk Kunstmuseum og finde endnu flere dubilager. Saqummarsitiimmut tupilaat amarlaneruissuit takusanneqarsinna. Man kan finde flere videoer inde på Nuuk Kunstmuseums Facebook-side. Ama video allat Facebook-gitsini takusanneqarsinnaarput. Hvor man også kan finde flere med Sommersop Live. Ama Sommersop Live Facebook-gierne. Tusind tak for den her gang, og vi ses næste gang på Nuuk Kunstmuseum. Masakkumaqina nuumi eqqumitsulianik saqummersitiimmit takorpissaani.